Ej, den er der ikke lige helt. Skal lidt op. Ej, er det skæv. Ned, ned. Lidt op, op. Ej, så skal lidt op. Lidt ned. Op, op. Næsten der. Nogenlunde. Op. Ned, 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 ned. Ikke helt så meget. Altså en cirka. Ej, det stemmer altså ikke. Lidt op, op, tror jeg. Ej, det synes du selv stemmer der. Prøv lidt mere ned. Nogenlunde med mellemsen. Op. Jeg tror, den skal... Jeg tror, jeg kan altså godt selv høre det. Er du sur? Nej.